Jeg hedder Tim, og jeg er 20 år. Min interesse for musik startede omkring 4. klasse, tror jeg, hvor jeg havde musik på min folkeskole, sammen med en fantastisk lærerinde, der hed Grete. En dag gik jeg hjem til mine forældre og sagde, jeg har lyst til at spille klaver. Og jeg fik lige akkurat en plads på musikskolen i Roskilde. Jeg begyndte meget hurtigt at udvikle en interesse for især den klassiske musik. Og det har jeg ligesom fortsat med, og det det vil jeg nu udvikle endnu mere på MGK. Jeg hedder Therese. Min krop er mit instrument. Jeg er sanger. Min egen lyd er mit instrument jo. Jeg synes, det er helt fantastisk, hvordan det er min organiske krop kan frembringe en lyd, og når jeg træner den, kan den også frembringe smukke lyde med tekst. Så prøv at fokusere den her gang på at få håndledet med. Sådan der. Jeg hedder Anna, og jeg er 20 år gammel. Jeg bor i Roskilde, og så spiller jeg blokfløjte som hovedinstrument. Og så kan jeg spille klaver, og så har jeg sunget, siden jeg var 6 år gammel, eller noget af den stil. Og så går jeg på tredje år på MGK. Jeg har lige søgt på konservatoriet, og er kommet ind. Yes. Musikdrøm, den har ændret sig helt vildt meget fra da jeg begyndte på MGK til jeg sluttede. Jeg startede med ikke rigtig, og jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg ville med MGK. Men så fandt jeg ud af, at AM på konservatoriet, det var en bredere musikuddannelse. Så det vil jeg vildt gerne, og det er jeg også kommet ind på nu. Så jeg glæder mig sindssygt meget.